Og ned fra himlen er det ikke et dannebrog, der daler om en ren mammon. En faldskærmsudspringer med den ægte guldbar til en værdi af langt over 100.000 kroner. Og den skal verdens, ja, vel i øjeblikket 16 bedste speedwaykørere dyste om i det smukkeste vejr her på Vojens Speedway Center. Og ved siden af mig i dag, der har jeg den 17-dobbelte verdensmester Erik Gundersen. Og Erik, en pengepræmie på 100.000, det kan vel få professionelle sportsfolk til at yde deres allerbedste? Ja, det kan du tro. Det er ret sjældent, at vi er udsat for at kan køre om så store præmier, som guldbarløbet nu byder på. Så det må man sige, det er en præmie, som virkelig får kørerne sat op til i aften og får dem til at yde deres allerbedste. Og det felt, der er blevet samlet i dag, det kan vel ikke gøres meget bedre i øjeblikket? Det kan det ikke efter med den sæsonstart, der har været i England. Der har Speedsport hernede fået samlet de allerbedste kører, så det bliver spændende. Så vi kan se frem til en dyst med verdens i øjeblikket 16 bedste kører i kamp om 100.000 kroner. Og i aften er der kører med fra 5 nationer, og så en enkelt fynbo, som Erik Gundersen sagde for lidt siden, lidt drillende om sin gode ven og klubkammerat fra Cradley Heath, lille Jan O. Petersen. Ham skal vi nu ikke se i første heat, som vi skal til i gang med her, men til gengæld kan I hilse på Danmarks regerende verdensmester. Tre gange er han individuel verdensmester, Hans Nielsen. Og han skal op i dette heat, Hans Nielsen, mod Kelvin Tatum fra England, Gert Hanberg fra Danmark og Simon Cross fra England. Og Erik Gundersen, ja, vi skal måske lige tage heat-inddelingen her, altså som de kan se med den røde hjelmfarve på inderbanen, Hans Nielsen, i blå hjelmfarve, Kelvin Tatum, i hvid hjelmfarve, den danske ungdomsverdensmester Gert Hanberg, og i gul hjelmfarve, Simon Cross. Erik Gundersen, er Hans Nielsen storfavorit? Ja, det må man sige. Han må være storfavorit til at vinde dette heat. Han starter på inderbanen, som nok vil være den bedste her tidligt på aftenen. Det er der bidet i banen ligger rundt i første sving, men han er ude mod Kelvin Tatum og Gert Hanberg og Simon Cross, og det bliver et hårdt heat. Det er der ikke nogen tvivl om. Simon Cross har gået fantastisk godt i år. Ja, han har da blandt andet Simon Cross, som de har på yderbanen. Han har slået Hans Nielsen flere gange i denne sæson. Simon Cross er virkelig et af englændernes bedste bud på en VM-gevinst i år. I hvert fald som det ser ud i øjeblikket. Så er kørerne ved at være under starterens kommando. Og der gik snoren. Lad os se. Hans kommer pænt rundt på inderbanen, men han presses af Kelvin Tatum i den blå, men Hans Nielsen på førerpladsen, så prøver Kelvin Tatum indenom mod Hans Nielsen. Men rækkefølgen i øjeblikket, altså Hans Nielsen, Kelvin Tatum, Gert Hanberg og lidt overraskende Simon Cross sidst. Men det kan være, som Gundersen sagde, at der måske er problemer på yderbanen i dag, hvor Simon Cross startede. Det vil der nok være her til at begynde med i hvert fald, men som man kan se, ligger bidet i banen på inderbanen. Hans kører faktisk den perfekte ideallinje her, og forlader nærmest feltet, kan man sige. Hans Nielsen lægger afstand i øjeblikket, kan få en god start på vores guldbarløb. Jeg tror, at Crossy forsøger indenom her, Gert Hanberg, og passerer. Han får lidt bid ud af udgangen af fjerde sving og passerer Gert Hanberg. Simon Cross er altså op på tredjepladsen, men her i billedet har de stadigvæk Hans Nielsen på vej over målstregen. Og ham er der ikke rødere. Det bliver Hans Nielsen, så bliver det Kelvin Tatum og Simon Cross. God start for den danske verdensmester. Men Simon Cross, som de lige så med nummer 4, fik altså et enkelt vigtigt point. Det kan godt komme til at betyde noget. Det er sådan i guldbarløbet, at man... Her ser vi lige en sløv episode. Man kan se ligesom, hvordan Hans han styrer ind igennem bidet inde på inderbanen og kører faktisk den perfekte linje her. Kelvin Tatum kan bare ligesom følge hans spor og kan faktisk ikke gøre mere. Her mens mekanikerne gør cyklerne klar til anden heat, ja, så skal jeg da lige fortælle, hvordan man finder frem til, hvem der muligvis kan rejse hjem med de rare 100.000. Der er 16 kører med, som sagt, og de skal alle sammen ud 5 gange i 5 heat. Og derefter finder man ud af, at de 8 kører, som har flest point, mødes i et altafgørende heat.
og nu siger de måske 8, og det er også noget helt nyt. Det er første gang i speedwaysportens historie, at man kører et finaleheat med 8 kører. Så det vil blive med kørerne, der er blevet nummer 5, 6, 7 og 8. De starter helt frem ved den første startlinje, og så 30 meter bagud, ja, der starter nummer 1, 2, 3 og 4. Og bliver det en af disse kører, altså 1, 2, 3 og 4 fra den bagerste linje, som vinder det afgørende heat over 8 omgange, så rejser man hjem med de 100.000. Bliver det en af kørerne fra første startlinje, der vinder superheatet, så vinder han en andel i guldbaren. Og man skal vinde guldbaren 3 gange for at få den til ejendom. Her har vi heat 2. Brian Karker i rød hjelmfarve, Henrik Gustafsson i blåt, så er det den unge amerikaner Greg Hancock i hvidt, og så er det Robert Notch fra Ungarn på yderbanen. Ja, man kan sige her, Nick, at det er nogle af de unge fremadkommende kører, vi har ude i det her heat. Det er vigtigt for dem at gøre en god figur her i aften. Nu selvfølgelig Brian Karker vandt jo guldbarløbet sidste år, så nu må vi håbe, han også får en god start på til i aften. Men det bliver svært heat, det bliver hårdt. Et talent heat, og lad os se, hvem der fremstår som det største efter heat 2. På inderbanen er det Karker, får en pæn start. Først rundt i første sving. Presses af Henrik Gustafsson på andenpladsen. Og så er det nede på tredjepladsen med hvid hjelmfarve. Der er det Greg Hancock fra USA. Men Brian Karker presses hårdt af Henrik Gustafsson. Man kan ligesom se her også, Nick, at kørerne skal ligesom føle sig tilpas på banen her. Der er flere forskellige spor, som vi uden, ikke tror, vi fik et styrt. Uden for billedet, der var der et styrt. Lad os se, om løbet bliver fløjtet af. Nej, det gør det ikke. De får lov at køre videre. Det var med den gule hjelmfarve. Det var Robert Notch fra Ungarn, der styrtede. Men han er oppe igen og uden for farzonen. Imens er Brian Karker på vej rundt til sine første 3 point, nu ind i det sidste sving. Og det gør han. Brian Karker får 3 point, Henrik Gustafsson 2, og der var et enkelt til Greg Hancock. Men Brian Karker her, han sikrede sig altså en andel i guldbaren sidste år. Lidt overraskende, hvor han satte kører som Jan O. Petersen og Hans Nielsen til vægs. Brian Karker har jo ikke haft den bedste sæsonstart i England i år, Erik. Det må man sige, det har han ikke. Jeg tror virkelig, at en kører som Brian Karker er en af de kører, vi kommer til at møde i årene fremover på toppladen. Og her er vi i en slow motion, hvor vi ser Greg Hancock ligesom presser ind over fra yderbanen, og Henke Gustafsson står lidt på tværs i den blå hjelmfarve, hvor Brian Karker ligesom får det bedste bid på inderbanen. Her forsøger Gustafsson at gå indenom ham i udgangen, men får ikke det tilstrækkelige bid. Og Brian kører så ideallinjen herfra og kører sejren hjem. Men bliver hårdt presset her af Gustafsson. Og i den røde hjelmfarve, der skal I lægge mærke til et meget interessant navn fra USA. Billy Hamill, kun 19 år og et supertalent. Ja, det må man sige. Han er startet helt fantastisk i den engelske liga. Det er første år, han kører for Cradley Heath-klubben. Og en debut her i aften også. Det er klart, jeg tror, han har lidt sommerfugl i maven nu, hvor han sidder og venter her på starten. Det må du jo vide, ikke? For rent faktisk, så bor han jo hjemme hos dig. Det er rigtigt, ja. De opholder sig hos mig, Greg Hancock og Billy Hamill. Så det er fordi, du ikke har råd til huslejen? Nej, det må man sige, det er det nok ikke. Det er ligesom også for at have lidt liv i huset over. Og ligesom mit værksted fungerer stadigvæk med motorcyklerne derude, så det er dejligt. Og her er altså heat 3 på inderbanen. Billy Hamill, så er det Per Jonsson, Sverige. Så er det Simon Wick, langbane verdensmesteren fra England. Og det danske islet på yderbanen, John Jørgensen. Ja, John han vinker her for lige at se den grønne lampe. Jeg tror, solen kan signere dem lidt ned igennem første sving. Men nu er de klar. Lad os se, om det kan blive alle gode gange 3 for dansk speedway her i aften. Skulderløbet i første heat. Her er John Jørgensen fra yderbanen. John skærer pænt ind, men kommer han hele vejen rundt? Nej, det gør han ikke. Der får han... Åh! Oha. Billy Hamill styrtede der i karambolage med John Jørgensen, og heatet selvfølgelig stoppet. Jeg tror, der sker det, at Billy får lidt bid på i udgangen af svingen, og ligesom rammer Johns bagskærm, og derved ryger af. Normalt ser det ud. Han er okay der. Kan vi ser den her i slow. Vi ser det her i slow, men vi ser, at Billy Hamill i den røde hjelmfarve, han ligesom får rejs på cyklen her og kører faktisk direkte ud mod John.
Det er et spurt, han rammer der. Man kan se, han stejler her i udgangen. Og John, han gør virkelig godt for at undvige at køre på ham. Det må man sige. Det ser dramatisk ud, men som sagt, der sker ikke noget. Og det er helt klart Billy Hamels fejl, så det er korrekt, at dommeren Kjeld Christensen nu har udelukket ham fra omstarten. Ingen tvivl om det, Nick. Ja, det er måske lidt, som vi netop snakkede om. Her kommer en ung mand med masser af ambitioner. Hans første store internationale løb. Ja. Nu skal han vise. Ja, det er klart. Han har sommerfugl i maven, og han vil simpelthen. Amerikanerne har flere for at satse, og det må man sige, at Billy han gør det her heat. Han kører nok en lille smule over evne her, og følgende ser vi her i slow motion. Men John gør det virkelig flot, og undviger at påkøre ham. Erfaring. Og farvel fra dette heat til manden i den røde hjelmfarve her. Ja, det ser dramatisk ud, ja. Men han er helt frisk. Han er klar til næste kig. Og imens er vi så klar til omstarten i heat 3, og det bliver så som sagt kun med de tre kører her med den blå hjelmfarve, den næsten 2 meter lange svensker Per Jonsson. Og så er det Simon Wick, og på yderbanen John Jørgensen. Og de tjener alle deres daglige brød i verdens bedste speedwayliga i England. Per Jonsson kører for Reading, Simon Wick for Oxford og John Jørgensen i Coventry. Hvor han efterhånden vil have været i en del år nu, John. Ja, John har vel kørt for Coventry i 7 år. Jeg tror, det er hans 7. sæson nu. Og har fået en god sæsonstart. Så jeg tror, John han er en af de kører, vi skal holde øje med i aften også. Han vil simpelthen have en god placering. Det er vigtigt her tidligt på sæsonen, også i Danmark, at få en god placering blandt de allerbedste. Det kunne jo også give ham lidt selvtillid, for han har tit haft det svært i de individuelle løb. Der har nerverne ikke altid slået til. Nej, jeg vil gerne undre John, at han ville få et godt resultat. Lad os krydse lidt af hvert. John Jørgensen i den gule hjelmfarve. Men det bliver Per Jonsson, så forsøger John indenom. Kan John komme forbi nu i løbet af de næste 3 runder? Ja, altså, kørerne skal ligesom mærke banen an, ikke? Man kan se, der er lidt uens hvide på banen. Og det gør, at man kan indimellem komme til at lave en fejl, og det er det, John ligger og lurer her på inderbanen. Se, nu kan man se Per køre lidt ud i banen, og John presser ham. Og det er han god til, John. Han er dygtig til at køre forbi bagen. Han køber han udenom, og så skulle der være åbning indenom, men der fik han ikke bid. Jeg var ikke tilstrækkelig med at vide for ham. Men han satser og kæmper alt, hvad han kan. Men som sagt, kørerne skal lige mærke banen anden her de første heat. Så Nu forsøger John igen indenom. Og Per Jonsson, det gule flag betyder en omgang tilbage af de 4. Men tror ikke, John kommer forbi her. Det gør han ikke. Det bliver 3 point til Per Jonsson. Det bliver 2 point til John Jørgensen, og så var der et enkelt til langbaneverdensmesteren Simon Wick. Per Jonsson har jo været væk fra den engelske liga i et lille års tid. Ja, det er rigtigt. Han har kørt udelukkende i den svenske Superliga, og har nu besluttet sig for at prøve lykken igen i England, og er startet rimelig godt op i den engelske liga for Reading. En dygtig svensk kører. Vi er klar til heat 4 i billedet Ronnie Curry fra USA, der til daglig kører for Wolverhampton i England. Og det, der måske er nok så interessant, det er manden her, der måske er lidt bagfra i den hvide køredragt, Kulin Erik Gundersen. Det er det desværre ikke. Det er hans klubkammerat Jan O. Petersen. Men du kørte jo også altid i hvide, ikke? Det gjorde jeg altid, ja. Er der noget lidt overtro i det? Der var en gang, du skiftede, men du kom da hurtigt tilbage til den hvide. Ja, altså, den er nok lidt svær at holde ren, så man ligesom satte sig mere på at vinde i den, for at holde læderdragten ren. Så jeg synes faktisk, at hvid køredragt, den står så godt ud til speedwaybanerne, og jeg synes også, den ser godt ud på Jan O. her. Det gør den bestemt. Og Jan O. skal op mod, indenfor så har han i blå hjelmfarve, Curry fra USA. Så det er Jimmy Nielsen fra Sverige, og på yderbanen er det Kosko fra Ungarn. Det bliver et spændende heat, det her. Men en heat, hvor man vil sige, hvis Jan O. Petersen vil helt frem i aften, så skal han vinde fra inderbanen. Han skal være med. Han skal have 3 point der. Ja, det er der ikke tvivl om. Og lad os se lille Jan O. Petersen fra Fyn. Perfekt start, men får ligesom Corey får mere bid på yderbanen. Men nu skal vi se fighteren, Jan O. Det bliver godt, det her. Det tør jeg love. Og der, ja, der er Jan O. forbi. Curry prøver at svare igen.
typisk kørsel fra Jans side her. Og igen, og Ronnie Curry. Og igen ser vi, kørerne har problemer med ligesom at holde cyklerne i svingen, og han er oppe igen. Og løbet fortsætter, heat 4 fortsætter, og det er stadigvæk med Jan O. Petersen nu. Suverænt i spidsen efter Ronnie Curry, må den ture ned og ligge med sin maskine. Jan O. helt suveræn. Jimmy Nielsen fra Sverige, en halv banelængde efter ham. Jan O. er jo sikkert også sat op, for han er rent faktisk blevet nummer 2 i de sidste 2 guldbarløb. Det er rigtigt. Jeg tror, Jan er sulten for at vinde guldbaren i aften. Det er der ingen tvivl om. Og der får han de første 3 point. Og der er 2 til Jimmy Nielsen. Og så er der 1 til Kosko fra Ungarn. Men nu så vi Ronnie Curry lægge cyklen ned. Det har vi faktisk set fra ham mange gange. Ja, vi ser her, at Jan O. han presser i en typisk situation med Ronnie Curry her. Og jeg tror ligesom kørerne ikke fornemmer banen rigtigt her på de første omgange. Man vil nok ligesom have taget den lidt mere med ro her fra Ronnie Currys side. Han presser sig nok selv ud i en situation her, som han ikke klarer. Han får altså simpelthen for meget at bide på cyklen. Og den ligesom retter op for ham. Og Jan O. han ligger i en god position på indebanen til en forbikørsel. Og der er ensrettet der. Og der sker der det, at Curry han kommer under ham her i udgangen, men får så stejlt på cyklen igen og forsøger at komme ned i det hul, indebanen den byder på her. Men Jan han dominerer tæten her. Og nu er det så, at Curry han går ind på indebanen lidt for skarp. Man kan se, at han går over midten i indgangen, og ved at han gør det, rammer han et spor. Og følgende dag, det ser vi nu lige her, det kommer om et splitsekund. Han får simpelthen for meget at bide på cyklen. Han krænger den om i en situation, hvor han ikke kan styre den og bliver nødt til at lægge sig ned med den. Er det bevidst, han nu lægger sig ned sådan ligesom pænt og nydeligt? Han var på det tidspunkt klar over, at den her den gik ikke, så det bedste er ligesom at få cyklen lagt ned og komme af banen for de bagfra kommende. Er det noget, man kan træne i? Og? Det gør man helt afgjort, og specielt amerikanerne er dygtige til at redde sig ud i situationer som de her. Ved at de har en god balance, og ved at de kører på lidt mindre baner i USA, end vi gør her i Europa. Så man kan se, at han har fuld kontrol over situationen her. Lægger sig blot ned og rusher af vejen, så lidt han ikke bliver påkørt. Og imens går Jan O. til sine 3 point. Yep. Med blå indfarve, Hans Nielsen, klar til et virkelig interessant heat 5. For her skal han nemlig møde Brian Karker, og de to vandt jo hver især deres første heat. Så en konfrontation, dansk konfrontation, midt i heatet, midt i feltet her, Brian Karker mod Hans Nielsen. Og de er flankeret af på yderbanen Simon Wick og Antal Kosko fra Ungarn, og begge de to herrer har 1 point. Så for dem er det også... Ja, vel ikke sidste afgang, fordi der er som sagt 5 heat til ved at køre, men et 1 eller et 0, ja, så er de ved at være solgt. Det er vigtigt at få point her nu i de første par heat, og jeg tror, vi kommer til at se et spændende første sving her mellem Brian Karker og Hans Nielsen. Kokso er også kendt for at være en hurtig starter, så han kan måske gå hen og snyde dem ind igennem det første sving. Så der bliver trafik nede i første sving? Det tror jeg helt afgjort. Der er pres på, og man kan se, at kørerne ligger og kører lidt frem og tilbage, ligesom for at måske sejke hinanden lidt ud og... Det er måske nok lidt tidligt i stævnet at begynde på de små tricks, men som sagt, de ruller lidt frem og tilbage. Det er vel også, Erik Gunnarsen, det som vi var inde på allerførst på 100.000, ja, så kan man godt køre lidt psykisk tærre på modstanderne. Der kan også problemet i aften, hvor det er så varmt, at kørerne ligesom får lidt duk under brillerne, og det kan være det, ligesom vi også ligger og kører frem og tilbage, ligesom for at blive fri for. Netop Hans Nielsen er jo... berygtet for at trække tiden lidt ved starterne. Han skal godt lide at grave lidt ved starterne. Og vi har også tit grinet lidt af, om han skulle have monteret en skovl på hans højre støvle. Men nu er vi klar her. Lad os se Hans Nielsen i blot. Brian Karker i vild. Og det bliver Hans først, og Brian Karker forsøger udenom mod Hans Nielsen. Så drifter han for langt ud, og det benytter de andre to kører til at komme indenom. Så nu er det med rød hjelmfarve. Det røde er godt nok ved at ryge af på anden pladsen. Kosko på anden pladsen. Kosko forrest Hans Nielsen. Hans Nielsen foran Kosko og Simon Wick på tredje pladsen. Brian Karker driftede helt væk og er nu nede på en fjerde plads.
lidt skuffende igennem det første sving, må jeg sige, for Karker. Han fik ikke lagt cyklen ind i den rigtige position til at kunne true Hans Nielsen. Han får ikke det tilstrækkelige bid til at kan gå rundt om ham. Og resultatet det bliver, at han ligger på en fjerde plads og kæmper mod Simon Wick om et point. Og der da var Brian Karker lige ved at gå forbi og prøve han igen. Og nede bagved her, og imens sikrede Hans Nielsen sig oppe foran de tre point. Ej, når først Hans kommer alene ud af første sving, så er der altså ikke mange, der rører ham. Der er ikke mange, der kører forbi Hans nu om stunder, det må man se. Ja, det kan vi måske se her, hvis du vil komme til at starte. Vi ser lige starten her. Jeg tror ligesom Karkers cykel stejler lidt, han kommer ikke ordentligt ind over, han slynger lidt ned mod det første sving. Han tager ligesom en perfekte stil ind her igennem det første sving. Rammer lidt bid op, og rammer måske Karker lidt her. Skubber ham lidt ud i yderbanen, må man sige. Hans var måske klar over, at Brian kunne komme rundt om, og man ligesom presser ham en smule. Kotjo forsøger indenom Hans her, men får en blokering af Hans Nielsen her igennem 3/4 sving, og så er løbet faktisk kørt. Og sådan ser det ud, når vi ser det bagfra. Hans laver en perfekt start her, kommer ind over Kotjo igennem det første sving her. Rammer et spor her i sving, der kører lidt ud i Karker her. Og Karker må ligesom, for ikke at køre i stakitte, må han ligesom blokere lidt. Og heldigvis rammer han ikke hegnet i udgangen af svingen, så... Men som sagt, han får ingen point i heatet. Og så er vi klar til heat nummer 7. Vi er sprunget heat nummer 6 over og går til heat nummer 7, hvor de igen kan nyde Jan O. Petersen med nummer 15, som de så der. Og Jan O. Petersen, ja, han skal op mod to svensker og en dansker. Og Jan O. Petersen vandt jo sit første heat. Og han er givet, som vi har sagt før, utrolig opsat i aften. Har været nummer 2 to gange. Her er altså farve hjelmfordelingen til heat 7. På inderbanen Per Jonsson i den røde hjelmfarve, så er det Jan O. Petersen fra Danmark, så er det Henrik Gustafsson i hvidt, og på yderbanen ungdomsverdensmesteren Gert Handberg, der fik en dårlig start i aften med 0 point, så Gert Handberg, som jo er klubkammeraten i Gunnarsen i Cradley Heath, det er udkaldt nu for ham. Ja, det er det helt sikkert. Han skal have 2 eller 3 point her i det heat, og han har en yderbane, som måske kan være en lille smule svær her i aften, så jeg håber, at Gert laver en god start derudefra og kommer med ind over. Og i den blå hjelmfarve der, altså Jan O. Petersen. Og det er Per Jonsson, der går bedst og bliver så overhældet af Henrik Gustafsson. Og så kommer Jan O. ind imellem dem. Så det er Per Jonsson foran Jan O. Petersen. Og lad os så se, om den fynske fighter, han kan gøre det igen. Ja, han er godt i gang her, Jan. Jeg tror, med lidt held skulle han kunne få sig arbejdet op. Og se allerede på nuværende tidspunkt, han går under Per Jonsson her. Og det bliver en duel mellem de to. Per Jonsson, der kører for Redding. Og så forsøger Jan O. Petersen at forbi yderbanen. Det lykkedes ikke denne gang. Men han bliver ved. Og så prøver han igen udenom Jan O. Jeg synes, Per Jonsson kører godt her, og viser flot angrebene fra Jan O. Det gør han helt afgjort, og jeg kan sige, at Per han kører alt, hvad rimmer og tøj kan holde her, fordi man slapper ikke af med Jan O. Petersen i baghjul, det kan jeg godt fortælle. Man kommer Men ind nu her. Kan Per Jonsson slappe af. Han fik de 3 point. Og på tredjepladsen blev der et enkelt point til Gert Handberg. Men altså vinderen her, Per Jonsson, foran Jan O. Petersen. Her ser vi en situation igen fra dette spændende heat. Jan O. Petersen i blåt. Søger han her indenom mod Per Jonsson. Per ligesom ved, hvor Jan vil komme her og køre, hvad skal man sige, den sikre linje, for ikke at Jan O. skal køre forbi ham. Men altså, man kan aldrig være sikker med Jan, for han prøver både på yderbanen og inderbanen. Når man ligger i den situation der, som lad os nu sige, man var Per Jonsson, ja. Kigger man sig så bagud, eller er det noget, man må have på fornemmelsen? Man har fornemmelsen og ligesom hører også konkurrentens cykel bag sig, og man ligesom koncentrerer sig for at køre den perfekte linje, således at den forbi, for bagkørende kører ikke kan køre forbi.
Men det kan være svært nogle gange. Det er lidt farligt, hvis man begynder at kigge sig tilbage. Man kan ligesom miste koncentrationen om banen, og det er bedst ligesom at bare kigge fremad hele tiden, og så ligesom fornemme, hvor konkurrenten kommer fra. Det er noget, der kommer med rutinen. Det kommer med rutinen. Solen er ved at gå ned over Vojens Speedway Stadion, men det er den bestemt ikke over Hans Nielsen, der fører her, hvor alle kørerne har været ude to gange. Hans Nielsen i spidsen med maksimum point, det er der kun en anden kører, der har, Per Jonsson fra Sverige. Og netop de to skal rent faktisk mødes nu i heat 9, det er heat, som de skal følge lige om lidt. Jan O. Petersen er altså nummer 3 med 5 point, og så en anden svensker, Jimmy Nielsen på 5 point, så har vi John Jørgensen pænt med også endnu på 4 point, Tatum 3, Carker 3 og Ronnie Curry 3. Det er altså de 8, som i øjeblikket ligger til at komme i superheatet om 100.000 kroner, eller i hvert fald en andel i 100.000 kroner. Og der er pænt besøg her på Vojens Speedway Center i aften. På trods af det gode vejr, det er vel lykkedes at få ind omkring 5, 6, måske 7, det er lidt svært at bedømme, 5, 6, 7.000 tilskuere til Speedway. Og de er blandt andet kommet for at se denne mand, Hans Nielsen, som de lige så. Her med den gule hjelmfarve er det Per Jonsson fra Reading, som altså også har maksimum point, de to eneste kører. Der er hvid, Hans Nielsen, og gul, Per Jonsson. Og Erik Gunnarsen, det bliver vel ikke en walk-over for Hans Nielsen, nu han er op mod Per Jonsson? Det tror jeg bestemt ikke, det gør. Starten bliver selvfølgelig alt afgørende her. Vi har yderbanen har ændret sig en lille smule nu, der er kommet lidt mere bid i yderbanen. Og måske kan yderbanestarten være en fordel, men alligevel, det bliver et hårdt heat, det her. Vi har Hancock på inderbanen, og vi har Jimmy Nielsen på bane 2, så jeg tror, at det bliver svært for de to på bane 3 og 4, Hans og Per Jonsson, igennem det første sving. Der er et problem her, tror jeg, med gaskabel på Greg Hancocks cykel. Jeg tror, de har fikset den. Det ser ud som om, den ikke lukkede rigtig af, men jeg tror, den er i orden. Her ruller Greg op på bane 1. Så Greg har ikke scoret for mange point i aften, så det bliver et heat for ham også her, som bliver vigtigt. Greg Hancock i den røde, den unge amerikaner, han skal med nu. Han skal have mindst 3 point her for at gå imellem de 8 bedste senere på aftenen, det er der ingen tvivl om. Men det er skrabt selskab, han er oppe mod her, det er faktisk nummer 1, 2 og 3, fordi Jimmy Nielsen i den blå hjelmfarve, ja, han ligger nummer 3 med 5 point. Og der. God start til Hans Nielsen. Først ud af første sving. Men så drifter han lidt ud, så det lykkes Jimmy Nielsen at komme foran. Der er rødt lys her, Nick. Jeg tror, de stopper den på grund af en unfair start. Jeg tror, det ud som om, der var en af kørerne, der kørte frem mod startsnoren. Jeg tror, det var Jimmy Nielsen. Jeg synes, jeg så det. Lad os prøve at se, om det er korrekt, hvis vi får den i slow. Det gør vi. Se, Jimmy Nielsen Jimmy i blå. I blå hjelm fra at køre ligesom frem mod snoren, og får faktisk, skal man sige, en unfair start. Og det er årsagen til, at Carl Christensen, han dømmer om start. Jeg synes, det var en fair bedømmelse. Og imens så bliver der lige repareret lidt småting. Kan man faktisk nå at lave nogle ting ved cyklerne, ikke, i de her korte tid, ja, inden en omstart? Altså efter en start er gået, bliver koblingen så varm, at der kan måske være en justering nødvendig. Måske skrue den lidt. Jeg kan se her, at Greg Hancock har stadigvæk problemer med gaskabel. Det er selvfølgelig vigtigt, at man får det i orden, inden han kører ud til heatet. Og imens har vi Hans Nielsen her lige op og sparke lidt i jorden. Uden gravko. Og man kan jo også, ligesom det er et vigtigt heat her, og det er klart, at får man en lidt bedre placering på banen i startøjeblikket, ja, så kan det være alt afgørende ind i det første sving, så det er en ting, som Hans Nielsen, han gør meget ud af, kan vi se her. Hans, han overlader intet til tilfældighederne, er i årets bedste forstand 100% professionel. Det er der ingen tvivl om. Nu Hanses juleleje, som på sin vis synes jeg er helt legitime, det er en del af spillet at prøve at hylde modstanderen lidt ud af det. Du har jo med en kliché måske været hans evige rival, men rivaler var i hvert fald. Kunne han bringe dig ud af fatningen? Nej, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været brugt ud af fatningen. Jeg ligesom forsøger at ignorere de ting, som de kører, som ligesom ønsket at bringe en ud af fatningen. Jeg synes aldrig, jeg har været ligesom brugt ud af fatningen på startøjeblikket, så det kan måske lykkes at gøre det ved nogle af kørende, men det er også med erfaring og således. Ja, det er helt klart, der er lidt nærmere med i spillet i øjeblikket. Men det er jo også en pæn teamløn at kan rejse hjem med, hvis det lykkes en af kørerne og få guldbaren i posen til 100.000. Det fik du jo, Erik Gunnarsen, for 3 år siden i 1986-87 sæsonen. Ja, der vandt du
guldbarns ejendom. Men vi er klar til starten. Og lad os se Hans Nielsen i hvidt. Denne gang Hans først ud af første sving. Holder han så linjen nu? Ja, det gør han. Og udvendigt er det Per Jonsson, altså den anden mand, der også har maksimum point, svenskeren Per Jonsson i gult. Forsøger at presse Hans, men Hans afviser angrebet. Og i mellemtiden smutter Jimmy Nielsen forbi Per Jonsson. Så nu er det Jimmy Nielsen i blå på anden pladsen. To svenskere jagter Hans Nielsen. Godt kørt her, Jimmy, det må man sige. Han gik forbi Per Jonsson på yderbanen, og det er også et tegn på, at belægningen i banen har flyttet sig lidt. Man kan forbedre bid i yderbanen, og det er noget, som kommer til at gøre det senere helt stor gavn. Ja, vi har set flere og dejlige forbikørsler i dag. Det er det, der gør Speedway fascinerende, at der er mulighed for forbikørsler. Men kører forbi Hans Nielsen, det er sin sag. Han har lagt klar afstand til de øvrige, og her går han over. Og så en rigtig wheelie fra Hans Nielsen op på baghjulet. Det kan han lide, og ja. Han er god til det. Ja, han er god til det. Det er han vel egentlig også verdensmester i. Ja, det må man sige. Han er i sit S, når han kan få lov til at køre over målstregen på baghjul. Her ser vi starten igen. Hans får en perfekt start. Per Jonsson ligesom kigger ind og forsøger at presse sig med ind over, men bliver i yderbanen her, og når faktisk med rundt om Hans Nielsen her i det første sving. Han bliver ved derude, men får så ikke tilstrækkeligt med bid på til at gå rundt om Hans. Hans kører lidt op i banen her og forsøger at presse Per Jonsson ud lidt, og resultatet bliver jo, at Hans han tager til den derfra, og så var det helt kørt. Fætterne fra Fyn kunne have været titlen, hvis det var Morten Koch, der havde skrevet skriptet til dette heat 10 for Jan O. Petersen og John Jørgensen. Ja, de er faktisk fætter, men de giver vel ikke noget ved dørene her af den grund? Det gør de bestemt ikke. Det er altid skønt at se de to køre mod hinanden. De giver ikke noget hos hinanden, og i mange tilfælde er det John, der tager starten, og Jan O. må ligesom gøre det bagfra. Nu får vi at se, hvad der sker i det her heat. John Jørgensen i den røde hjelmfarve. Og ved siden af, så har han i blå hjelm fra Brian Carter, så er det Jan O. Petersen og på ydervandet Kelvin Tatum. Og John Jørgensen på inderbanen presses udenom af Brian Carter. Går Carter forbi? Ja, det gør han. Og hvor har vi Jan O. dernede midt i det hele? Kom så flot ud af den trekant der. Jan O. Petersen i den hvide hjelmfarve, nu på anden pladsen. Stadigvæk forrest Brian Carter, presses af Jan O. Og så er det Kelvin Tatum, der slås med John Jørgensen om tredje pladsen. Det kan blive tre meget vigtige point til Brian Carter, der jo tabte sit sidste heat, fik 0 point. Men Jan O., han giver jo bestemt ikke op, før det tjernede flag har været nede. Og nu har han stadig en omgang til at presse forbi Brian Carter, og så forsøger Jan O. Og det gør ham. Flot kørt af Jan O. Petersen. Stærkt kørt. Eminent speedway. Det er ikke mærkeligt, at han bliver publikums yndling på den slags speedway. Startet helt nede som nummer 3-4, slutter her som nummer 1 foran Brian Carter, og på tredje pladsen var det fætter John Jørgensen. Men altså fætter Petersen bedst ud af dette heat. 3 point til Jan O. Petersen, så var der 2 til Brian Carter, 1 til John Jørgensen og 0 til englænderen Kelvin Tatum. 2 fingre, den var god nok, siger Jan O., og det var den. Og stor jubel hos tilskuerne, de elsker jo hans kørsel. Jeg ser vi, hvor Jan O. går ud på sidste omgang, og det er jo netop her, han går forbi Brian Carter i den blå hjelmfarve. Det er ligesom om Carter står lidt stille her. Jan han kører lidt på Carter her, kan man se, og flytter ham faktisk i indgangen af svingen. Han rammer hans fod faktisk. Ja, det gør han faktisk. Han er lidt hård her, det må man sige, mod Carter. Men altså Jan O., han går for de små huller, der findes, og han kommer forbi langt de fleste tilfælde. Brian Carter bliver nødt til at køre ud i banen og kigger her ind, hvor Jan O., han kører forbi ham. Og så er det goodbye og Jan O. Ja, lidt hårdt kørt af Jan, må vi sige. Og her er stillingen efter 12. heat, hvor alle har været ude 3 gange. De mangler altså 2 gange. Stadigvæk i spidsen med maksimum point nu som eneste kører verdensmester Hans Nielsen. Og forfulgt af Jan O. Petersen med 8 point. Og så har vi den næste dansker, det er Brian Carter nede som nummer 6. På 5 point, og det samme har John Jørgensen. Og det er altså stadigvæk 8 kører, der får chancen i det sidste og altafgørende superheat. 8 kører over 8 omgange.
solen er forsvundet fra Vojens og Vojens Speedway Center, og lygterne er blevet tændt, som vi kan se det klart og tydeligt her, hvor vi har køren med den blå hjelmfarve, John Jørgensen. Og John er jo gået godt i aften. Det har han helt afgjort. Han er sat op på at være mellem de 8 kører, som skal ud og dyste om guldbaren. Og jeg tror også på, at han når det. Og her har vi med det lange hår Henrik Gustafsson, farverige svensker, som gjorde det rigtig, rigtig godt sidste år i den danske Superliga for Holstebro. Henrik Gustafsson var jo favorit til at vinde verdensmesterskabet for ungdomskører, men en lille måneds tid før finalen, ja, der brækkede han desværre hånden og kunne ikke være med. Her med start nummer 1 var det Hans Nielsen. Altså på inderbanen Henrik Gustafsson, så er det John Jørgensen, så er det Ronnie Curry, og så er det Hans Nielsen på yderbanen. Selvom Hans Nielsen allerede er så godt som sikker på at være mellem de 8 bedste, så tror jeg, jeg kender ham godt nok til, at han også vil gå efter førstpladsen her. Det er der ingen tvivl om. Og lad os se, om Hans kommer med fra yderbanen. Nej, han bliver lukket af der af Ronnie Curry i den hvide hjelmfarve. Hans faktisk nede på fjerdepladsen nu. Og i front er det John Jørgensen med den blå hjelmfarve. Så bliver han overhalet af den hvide hjelmfarve. Ronnie Curry. Ronnie Curry foran John Jørgensen, og så er det Hans Nielsen nu i den gule hjelmfarve på tredjepladsen. Ronnie Curry foran John Jørgensen, og Hans Nielsen nede på en tredjeplads. Nej, Hans Nielsen var på vej ind over feltet, men blev skærmet godt af Ronnie Curry. Amerikaneren Ronnie Curry kører i Wolverhampton i England til daglig, på vej ud på sidste runde og 3 vigtige point. Og Hans Nielsen forsøger sidste desperat angreb indenom, og det lykkes! Hans Nielsen får lige nøjagtigt på målstregen slået John Jørgensen. Flot kørt af Hans Nielsen, men 3 point til Ronnie Curry. Og så bliver det 2 til Hans Nielsen i tæt opløbskamp med John Jørgensen, og 0 til Henrik Gustafsson. Lad os se Hans Nielsen på yderbanen. Jeg tror ligesom han spænder lidt op her i starten. Han kommer ikke rigtig med, så stejler den for ham. Og Corey kører lidt ud i svinget. Får faktisk en perfekt indgangsvinkel her. John Jørgensen, han i den blå hjelmfarve. Han spænder op på inderbanen i den blå hjelmfarve og kommer ikke rigtig med ud af svinget. Ronnie Corey har helt bestemt den bedste udgangsvinkel. Corey i den hvide hjelm, han går rundt om ham her. Og John Jørgensen presser ham op på inderbanen. Og skulle måske have kørt en lille smule længere ud for ligesom at tjekke Ronnie Corey en smule. Men som John, han kører lidt fair selvfølgelig også, og vil ikke på nogen måde køre i Ronnie Corey, med det resultat, at Corey går rundt om ham her i indgangen i svinget. Ja, John Jørgensen har jo altid været en fair kører. Sådan ser det ud op fra. Man kan igen se her, Hans, han står stille ude på bane 4. Han kommer ikke rigtig med, får ikke chancen for at komme med ind over. Corey kører lidt ud i svinget her. Får den perfekte indgangsvinkel og får bid på baghjulet i den hvide hjelmfarve, går Corey rundt om John Jørgensen her. John skulle have kørt længere ud i banen. Ja, og vi ser her, at Ronnie går rundt om John i indgangen af svinget. Vi er klar til aftenens sidste regulære heat, 20. heat. Og her har vi med blå hjelmfarve Ronnie Curry fra USA, der har kørt rigtig godt i aften. Han var med i sin første VM-finale nogensinde sidste år, Ronnie Curry, hvor han gjorde det pænt, men sluttede nede under de 10 bedste. Men Ronnie Curry står på 8 point, og han med rigtig gode muligheder for at komme mellem de 8, der kæmper om guldbaren på 100.000. De 8 finder vi jo frem til efter dette sidste 20. heat. Så går der altså 8 mand ud og skal køre 8 omgange om guldbaren til 100.000. I den røde hjelmfarve er det Brian Karker. Han har også gjort det godt. 8 point til Brian Karker. Brian Karker er i øvrigt en travl mand. Han kører ikke færre end 4 ligaer i verden. I Sverige, Tyskland, England og Danmark. Det hit her, Nick, også det bliver specielt ved, at du har 3 mand på 8 point. Og sammen cross på de 7. Der bliver kørt om de sidste par pladser blandt de 8 første, som går i finalen. Så der er lagt op til et virkelig afgørende sidste heat her. Og her har vi heatinddelingen med
Hjelmfarverne er altså på inderbanen Brian Karker fra Danmark i rødt, i blåt Ronnie Curry i USA, i hvidt Per Jonsson Sverige og Simon Cross fra England i gult. Simon Cross, som er i kanonform i øjeblikket, startede lidt svagt her på Vojens, men har kørt sig op og står nu med rigtig pæne chancer for at komme med blandt de 8 til finaleheatet. Men det kræver en helt sejr, og det bliver svært for yderbanen her, tror jeg. Men nu får vi se. Alle er sat op her. Kom så, Brian Karker. Karker på inderbanen i rødt. Kom så, Brian. Kom først i svinget. Det gjorde han ikke der. Man kan presse sig indenom Ronnie Curry i den blå hjelmfarve. Nej, nej, nej. Nu Karker helt ned på en fjerdeplads. Så prøver han udenom i den røde hjelmfarve, Karker. Men der bliver han lukket af af Per Jonsson. Så det er stadigvæk Ronnie Curry, der fører foran Per Jonsson i Sverige. Men nu er det med nummer 4. Og det er Simon Cross. Simon Cross og Per Jonsson ligger og kæmper hårdt om andenpladsen. Det kan være det point, der er afgørende, om vi går i finalen eller ej. Så der er lagt op til det her. Men hvor er Karker hen i den røde? Uha, han er vist helt tabt nu. Ja, det ser ikke godt ud for Brian, det må vi se. Ronnie Curry foran Simon Cross og Per Jonsson prøver på yderbanen og presser forbi Simon Cross. Jeg tror, og de er på vej ind i opløbssvinget nu. Det bliver Ronnie Curry, og så bliver det Simon Cross og Per Jonsson og Brian Karker sidst. Stærk, altså 3 point til Ronnie Curry, så var der 2 point til Simon Cross. Flot fra yderbanen. 1 til Per Jonsson og 0 til Brian Karker. Vi ser her i starten også igen, at jeg tror, Brian står lidt stille i startøjeblikket her. Han får ikke rigtig det bid på cyklen, som skal til for at være med. Han bliver totalt sidst ind i første sving her, og forsøger ligesom at prøve at komme med på inderbanen, men pludselig vender Crossy bag ved ham, går op på inderbanen, og Per Jonsson går rundt om Brian, og så pludselig er han sidst fra en anden plads. Så det var lidt synd for Brian her. Jeg tror, han får spildt chancen til finalehivet. Vi ser her, det er ovenfra fra kamera. Der sker faktisk det, at Brian han får en kører, som Per Jonsson på yderbanen er så her. Han trækker forbi ham, og pludselig vender Crossy bag om ham. Og han det ser vi der, Simon Cross går nu indenom Brian Karker. Ja, og han har ikke nogen chance for at holde dem begge to. De smutter forbi ham, en på hver side. En sandwich, som det kaldes i sporten. Og vi er klar til en verdenspremiere. For første gang nogensinde 8 mand i et finaleheat. 8 mand i samme speedway heat, og de skal køre 8 omgange. Finalen i guldbarløbet om 100.000. Hvis det bliver en af dem fra bagerste række, de starter med 30 meters afstand, der vinder dette heat over 8 omgange, ja, så får de guldbaren til en værdi af 100.000 med hjem i lommen. Bliver det en af dem fra forreste startrække, der vinder det, så får han en andel i guldbaren, og man skal vinde 3 andele for at få den til ejendom. Og skal vi lige tage startopstillingen her, der er mange at holde øje på. Men i forreste startrække, ved den første startsnor, er det på inderbanen John Jørgensen, Danmark. Så er det Brian Karker, Danmark, der netop kom med, fordi han havde flere førstepladser end nogle af konkurrenterne. Brian Karker hold var i en tynd snor, men han kom med her i finalen. Så er det Simon Cross i hvidt, og det er Per Jonsson fra Sverige i gul. I bagerste række, altså de 4 mand, der hvis en af dem vinder de 100.000 til ejendom. Ja, det er det fra inderbanen i grøn hjelmfarve, Jan O. Petersen, Danmark. Så er det Jimmy Nielsen, Sverige i sort-hvidt. Så er det Ronnie Curry i USA i rødt-hvidt. Og så er det verdensmester, regerende verdensmester, Hans Nielsen i blåt. Og Erik Gunnarsen, hvem napper den? Det bliver spændende det her. Det er så det kribler heroppe, det må jeg sige. Altså, vi må sige, at Jan O. Petersen og Hans Nielsen har en god chance fra bagerste række. Der er 8 omgange at køre. Jeg tror på, det kan lade sig gøre i aften. Favorit nok, skal man sige, Jan O. Petersen. Han er den kører, der kan køre bedst forbi bagfra. Han kan køre indenom, han kan køre udenom. Bliver han bare ikke klemt ind i første sving, så tror jeg, at Jan O. har en god chance over de 8 omgange. Men hvor spændende det bliver. Og det er netop Jan O. her med start nummer 15. Og ved siden af Jan O., der er det altså Jimmy Nielsen fra Sverige. Men ikke fordi vi tror, at de er dumt kære tilskuere, men det er lidt forvirrende selv for os. Så lad os lige repetere igen. 8 mand, 8 omgange. Bliver det en af de 4 bagerste, der napper den, så er det 100.000 med hjem i lommen. Og så er vi klar til starten, og lad os se. Det bliver første svinger, det bliver en Karker. Og
bagved ham er det i hvidt Simon Cross. Og der er virkelig tumult nu. Det er stadig Brian Carter forrest. Ja, hvem har vi på anden det er plads? Simon Cross, og så er det, jeg tror det er John Jørgensen på en tredje plads, og Per Jonsson på en fjerde plads. Stadigvæk ikke nogen af de fire fra bagerste starter er kommet op, men der er seks omgange nu at gøre det i. Ja, der vil indhente. Ronnie Corey er den, som ligger tættest på. Han forsøger nu her indenom Per Jonsson. Jan O har passeret Hans Nielsen og ligger nu på og skal gå udenom Ronnie Corey. Jeg tror, det lykkes for ham. Nu kommer Jan O Petersen, og på yderbanen forsøger han at passere Per Jonsson her. Fantastisk flot. Og her har der har vi Jan O. Så vi har kan vi se ham. Nu går han forbi der også. Nu er Per Jonsson. Hvad er Jan O nu oppe på? På fjerdepladsen. På fjerdepladsen. Han nærmer sig. Kom så, Jan. Skal det lykkes? Det vil være sensationelt. Det er altså stadig Carter Forrest foran... er det Jimmy Nielsen? Det er Simon Cross. Simon Cross på anden pladsen. Flot kørt af Brian Carter her, må vi sige også, Nick. Det er suveræn. Han kører en hurtig linje. Det bliver svært for dem at nå op. Men Jan O. Petersen er nu oppe på en tredje plads. Det kan være, man skal med de 100.000 i aften. Jan O. Petersen på en tredje plads. Nu mangler han kun at passere Simon Cross og Brian Carter. Og hvad er der tilbage? Jeg har fået det til femte omgang. De er færdige med. Ja. Der mangler altså tre omgange. Og så kommer Jan O. Petersen igen. Og nu angriber Jan O. på Simon Cross. Ja, han går forbi, jeg tror det. Kom så, Jan, der er pas. Oh, hey. Det er helt suverænt. Og så er der Brian Carter tilbage. Nej. Det er helt fantastisk. Fra en sidste plads har Jan O. kørt sig op. Og publikum og elbiler, det kan godt det gå. Nu forsøger han at angribe Carter. Jan O. er nu en cykellængde fra 100.000. Han har passeret. Han gør det. Han kan det passere. Det er helt fantastisk. Han passerer. I sidste sving. I sidste sving. Helt suveræn kører Jan O. Nej. Eminent speedway. Det er noget af det bedste, vi nogensinde har set herfra, Nick. Det er helt fantastisk. De 100.000 er fuldt fortjent. Ja, fantastisk kørt. Fra en sidste plads rundt i første sving har Jan O. kørt sig op. Det må man sige. Altså, det er fuldt fortjent. Har du set noget lignende? Jeg har aldrig set noget lignende. Jo, jeg har, da du blev verdensmester første gang, men det er altså nogle år tilbage. Det var speedway af topklasse. Det er helt fantastisk, det her, Jan. Og et succes også for denne løbsform. Nej, hvor fantastisk du. Det er det, folk kommer for at se. Helt suverænt. Vi kan se her, at Jan O. er faktisk sidst rundt i første sving. Laver en håbløs start på inderbanen. Og kører han er sidst her. Han er men der er sidst her ender altså det først. Det er fantastisk, det må vi sige. Det er noget af det bedste speedway, vi har set. Helt, helt fantastisk. Puh, jeg har ikke fået pusten. Altså, man er jo sådan sat op her, så... Nej, det er fantastisk det. Jan O. Petersen, sidste mand her. Jeg tænkte, det når han aldrig. Men 8 omgange gjorde han det på. Helt suveræn. Og det er en fortjent lufttur. Det må man sige, du. Og det plejer man jo ellers kun at få, når man bliver verdensmester, men den er fortjent. Den er fortjent i aften til Jan O. Nej, hvor var det stærkt kørt. Og læg nu mærke til her til slow, nu kommer til Jan O. Petersen. Jan O. Petersen, der er en omgang tilbage, og han forsøger i yderbanen her at køre op til Brian Carter. Helt suveræn. Man tror, at Carter vinder i den her position. Men her kommer Jan, han får hentet ham, således han får forbindelsen til ham. Så begynder han at stejle for ham på den bagerste langside. Han bliver ved udenom. Helt suveræn kørt. Brian kører ind på inderbanen, fordi han tror, at Jan kommer der. Så kører manden rundt om ham i yderbanen. Det er helt fantastisk kørt. Nej, hvor er det fortjent, du. Der er han altså underhævet over 7 mand, og der faktisk på målstregen går han fra Brian Carter. Helt suverænt. Og det er lille Jan O. Petersen, som jo havde sit livs skuffelse sidste år, der stod han som en af favoritterne til verdensmesterskabet, og kort før så satte en skade ham ud af spillet, så rigtigt. Han ikke fik det verdensmesterskab, som han drømmer om. Men med den kørsel i aften, så kan det altså blive i år, Erik Gunnarsen, at han får sin første VM-titel. Ingen tvivl om den, altså. Der hvor han går indenom her, altså det ser er helt her suverænt. Han kører indenom, han kører udenom. Manden kan lave alt på en speedcykel, altså det er helt, helt suverænt kørt, Jan O. Det er ikke så sært, at han er publikums yndling her, det er der ikke nogen tvivl om. Nej, hvor er det fantastisk. Det er bare helt flot. Og Jan O. Petersen her sammen med Ole Olsen på vej op til sejrskamlen. Ej, hvor er det fortjent. Stærkt lavet, Jan O. Stærkt lavet. Og der et guldbar til Jan O. Petersen. Og den har altså en værdi over 100.000, og en laurbærkrans er der også. Men hvad tror du, han er mest glad for, ikke? Jeg tror, det er guldbaren. Jeg tror ikke, det er rigtig gået op for Jan O. faktisk, han har vundet den.
Du har jo en selv. Hvor står den her? Den står i Sparekassen Sydjyllands bankboks i Esbjerg. Så fik jeg også lige lidt reklame. Ja, men det... Men der står den forhåbentlig sikkert og godt. Det gør den helt sikkert, så... Det er en skøn fornemmelse at modtage en så stor præmie. Det er en af de største præmier, vi kører for i sporten, så... Den måde, jeg nu har vundet på her i aften, er helt, helt suveræn. I penge på selve aftenen, ja, der er den vel mere værd end VM-titlen. Helt afgjort. Det er virkelig flot lavet. 100.000 til Jan O. Og sjældent har været vel noget værd så fortjent. Sikke et smil. Perfekt, Jan O. Og her ser vi, og det kan man altså faktisk ikke se for meget af. Lad os lige se Jan O med nummer 15 igen. Han kører på baghjul her på Bærs langsid. Man tror faktisk, at løbet er forbi. Men så går han rundt om Brian Karke i det sidste sving. Og der tror Brian helt sikkert, at han kommer ind på banen, yes. Hov, goddag, der kiggede han lige ud. Er det der, du er? Ja. Ej, hvor er det stærkt kørt, du. 7 mand passerer han over 8 omgange, du. Ej, det er stærkt. Flot, flot speedway. Og se det smil. Den lille, herlige, fynske fighter. Jeg lige vil tro, at det er den eneste bil, der kører, der er mindre end dig. Det er rigtigt, ja. Men i format, der er han stor. Det er helt afgjort. Stærkt kørt. Det er et tillykke fra Brian Karke. Der jo ellers med en sejr i aften kunne have fået 2 andele i guldbaren. Karke vandt den sidste år. Se det, Jan O. Se, Jan O. Han kan ikke tro det selv. Nej, det er hårdt også. Han sveder her. Og... Ja, der er jo mange folk, der tror, at speedway kun er motorkraft. Men 8 omgang, det tapper der fysisk fuldkommen. Det er så hårdt, det Jan O, han laver. Men Jan O er også en kører, som sidder så løs på cyklen, at han bruger ikke så mange kræfter til at styre cyklen rundt, som man skulle tro. Men det er hårdt at køre 8 omgang. Utrolig flot kørt. Og der ser vi altså stadigvæk Jan O. Og der stejler han. Og der vil det være... Ja, det er faktisk naturstridigt, at han kommer ned igen, og så kan få angrebet udenom Brian Karke. Helt suveræn. Og der er en nationalmelodi også, foruden de 100.000 til Jan O. Petersen. Og med disse billeder fra en verdenspremiere, der forløb flottere end nogen kunne have drømt om, speedway i verdensklasse, var det? Ja, og 100.000 kroner i baglommen til Jan O. Petersen. Se ham her, nyd de billeder. Ja, der siger Erik Gundersen og Nick Hoer.